Jeg oplever forløbet som værende sjovt, men også hårdt og givende. Og fedt med nogle interne konkurrencer engang imellem, med holdmedlemmerne imellem. Jeg har oplevet at få mere energi til mine daglige opgaver, og jeg er kommet dertil, hvor jeg synes, at jeg vil hellere herned, end at sidde hjemme på sofaen. Det synes jeg faktisk er meget fedt. Man får jo den støtte, man skal bruge, når man har brug for den. Nogle gange så kan man godt sidde eller gå og tænke her, ej, nu kunne jeg godt tænke mig, og så kommer du lige og siger, om der er de her ting. Man behøver ikke kalde på det, man er ikke alene, selvom der er flere på holdet. Jeg vil sige, det er bare at komme i gang. Altså, sæt i gang. Hellere før end siden. Det bliver jeg glad for. Jeg synes det der med, at altså det er et af højdepunkterne er, at vi egentlig arbejder videre, selvom vi skifter øvelser, så er det de samme muskelgrupper, vi arbejder med, så kan man faktisk se resultatet, og man kan også se, hvor hurtigt det går med at forsvinde, når vi har pauser, hen over sommeren for eksempel. Og der er det meget rart at få de her video og træninger, når der er sommerpauser.